Jeg har en gun til dig her, hvis det er. Nå, okay. Well, you got that burst. Der er også en chest nede i kælderen. Gætter på, der er en chok, jeg vil gerne vide med det. HÅH! Ej! Jeg gættede det til. Jeg kan ikke høre min egen stemme, så jeg kan ikke klippe det. Jeg gør det.